Jeg har boet her i cirka 3 til 3,5 år. Det har været meget rart. Det er ikke sådan, man kan ikke sammenligne det sådan rigtigt med andre steder. Fordi at de er mere omkring en sådan, at de er til stede i hvert fald. De er meget spørgende, sådan, og de lærer hurtigt en at kende, og der er plads til en her i hvert fald. Mit liv det gik meget ned ad bakke og sådan nogle ting, og ja, så skulle jeg væk fra det hele, og så fik jeg tilbuddet om at komme herop, og så sagde jeg ja til det. Og så er det bare gået sådan stille og roligt fremad. Jeg er flyttet i egen bolig og sådan noget, og det er jeg rigtig glad for. Det er rigtig rart at komme videre i livet i hvert fald, i stedet for at hænge det sammen. Mens jeg har været her, har jeg gennemført en 3-årig uddannelse på noget, der hedder STU. Man har papir på, at man har gået i skole i 3 år, og man har gennemført nogle fag og sådan nogle ting. Det har betydet meget, fordi jeg har lært meget, og jeg er kommet langt med mit liv og videre og sådan nogle ting. Der er ikke så mange huller i vejen, som der var i starten, men det går stille og roligt fremad. Men hvis der kom en nyårskur til, så har jeg nok givet dem et råd om, at de lige skulle tjekke det her først, inden de tjekkede nogle andre steder. Det er sådan set det bedste sted, jeg har været i den tid, hvor jeg har været på institutioner og sådan nogle ting.